Jeg vil gerne indprogrammere sådan en detektor her trådløst ind til tyverialarmen. Når man kigger ind i detektoren, så ligger der som regel et klistermærke med sådan et misciffret nummer på her. Det kan også ligge løst i emballagen. Det er det nummer, man skal bruge. Og for at gøre det, så går jeg ind i menuen på selve alarmen. Det gør jeg på den her måde ved at holde stjernen inde. Og så taster jeg min teknikerkode, og det er 0123456. Og firkant. Så skal jeg ind på 5'eren for at tilføje en trådløs enhed. Og firkant. Og så skal jeg ind på 2'eren for at indtaste detektor. Og 1'eren, det vil sige, at jeg indlæser den manuelt. Altså via bare at sætte batteri i, og så lige påvirke sabotagen. Den er ikke så sikker som den anden måde her, så jeg trykker 2. Og så går jeg så ind på min detektor nummer 3, for eksempel. OK. Og så er det så, at jeg skal indtaste det her nummer. Og i det her tilfælde, så hedder den 03-3-095-095. Og firkant. Så går den selv videre til 4'eren. Og så går jeg så ud af menuen, eller jeg trykker firkant for at tage 4'eren og indtaste den næste. Alle enheder har jo det her nummer i sig, så det er bare at taste derud af. Det er meget mere sikkert i den indkodningen. Hvis jeg lige prøver at gå tilbage en gang og gå ind på 1'eren i stedet for at indlæse den manuelt via påvirkning, så går man ind på det samme, altså trykker 03. Og så vil den så have, at jeg går ind og påvirker sabotagen her, eller bevæger mig ind foran detektoren. Det kan godt være lidt svært, fordi detektoren vil jo, hvis den har set noget, vil den først kunne reagere efter 2,5 minutter. Det er jo batterisparefunktionen. Men det er altså den måde, man gør det på. Men man kan have mange detektorer med strøm på, og de melder jo ind en gang imellem for at sige, hvad deres status er. Og så kan man faktisk godt risikere, at de lægger sig ind oven i hinanden. Så derfor er det meget bedre, at man indtaster den her. Hvis nu I får den for os programmeret, så vil vi jo typisk altid skrive bag på detektoren her, hvilket zonenummer den har fået. Det er også en god idé, at I gør det, så man ikke får fejl af den. Ja, det var alt for den her gang.